Vi lever i en verden, der er fuldstændig fyldt med design, altså menneskeskabte objekter, produkter, systemer, der er blevet lavet med et specielt formål for øje. Og mange af de digitale og interaktive teknologier, der omgiver os i dag, er også designet. Nogle af dem er kendetegnet ved et rigtig godt design, og andre har måske et mindre godt design. Derfor er det ekstremt vigtigt, at man har en stærk designprofil indtænkt i udviklingen af digitale og interaktive teknologier, så man på den måde kan sikre, at man faktisk laver noget, som kan bruges af dem, man designer til, og kan skabe værdi både for dem og for de virksomheder, der rent faktisk også skal ud og sælge de ting, som man laver. På kandidaten i digital design og interaktive teknologier får du mulighed for at tilegne dig en bred forståelse for alle facetter af en designproces, helt fra de indledende undersøgelser af designdomænet, over idéudvikling, workshops med brugere, du arbejder med sketching og prototyping og tests, evaluering og implementering, så hele processen fra A til Z. Du får også dyb viden omkring lige præcis brugerundersøgelser i forskellige typer af brugerkontekster. Du får en viden omkring datavisualisering og datadesign, hvordan man kan bruge det aktivt i en designproces. Og vi kigger også på digital designs og services rolle i vores samfund og kultur, både i dag og i fremtiden. Du udvikler nogle helt specifikke værktøjer og får evnen til at bygge forskellige typer af prototyper og arbejde med forskellige typer af designorienterede programmeringsværktøjer, så du kan realisere dine designidéer. Og endelig så arbejder vi også med, hvordan man kan præsentere og argumentere for sine designs på en akademisk valid måde, samtidig med at vi også kigger på, hvordan man kan pitche sine designkoncepter og idéer og værdien af dem til eksterne brugere, virksomheder, organisationer og andre interessenter. Som en del af uddannelsen så tilbyder vi også en række specialiseringer, der giver dig mulighed for at tone din faglige profil i forskellige retninger. Og det er altså specialiseringer inden for service design, interaktionsdesign, UX design og analytisk brug af forskellige typer af data vedrørende brugerkulturer til design og digitale platforme. Studiemiljøet på ITU er blandt andet kendetegnet ved en masse gode prototyping-faciliteter og labs, f.eks. vores IXD-lab, hvor man kan få lov til at bygge og laserkotte og lave alle mulige ting med sine designs. Der er en tæt kontakt mellem forskere og undervisere og studerende. Og så har vi en helt masse eksterne virksomheder, som også er meget interesserede i at indgå i forskellige samarbejder i løbet af uddannelsen, og ikke mindst, når man skriver et speciale. Og alt det her er med til at skabe de bedst mulige rammer for både en forskningsmæssigt solid funderet og en attraktiv erhvervsrettet designprofil.